Nemme kyllinger, del 3 af 3. Samling af kyllingerne. Her i del 3 skal du samle de kyllinger, du har lavet i del 1 og 2. Det vil sige de papirudklip, du lavede i del 1, og de ståltrådsben, som du lavede i del 2. Vi starter med den helt enkle kylling, som er lavet af gul karton, orange papir og hvidt papir. Starter med hovedet og limer de øjne på, som er lavet ved hjælp af hulmaskinen. Det er lidt af et pillearbejde at lime dem på, så det er nok mere for voksne end for børn. Børn kan bare tegne øjnene på med en tus. Næbet, det var det jeg tidligere klippede af orange papir. Og det skal lige klippes helt til, så det passer i størrelsen til kyllingens hoved. Så går det en gang lige. Øjnene tegner jeg med en sprittus, og det kan børn jo gøre uden at have de hvide papirstykker nedenunder. Og hvis du har lyst, kan du også give den en rød tunge. Men her kan du se, hvordan hovedet ser ud. Så er det tid til at sætte benene fast. Du kan se, at jeg tager den bagerste kropsdel, og så finder jeg noget dobbeltklæbende tape. Du kan også bruge lim eller en kombination af lim og papir, hvis du gerne vil have, at det skal sidde lidt bedre fast. Jeg bruger den dobbeltklæbende tape, fordi det er en hurtig måde at lime ståltråden sammen med papiret. Du kan forme benene bagefter. Jeg klipper et ekstra stykke dobbeltklæbende tape for at fastgøre hovedet til kroppen. De her ståltrådsben af det tykke ståltråd har ikke den støtte, som de bløde ståltrådsben, som jeg viser senere, har. Vingerne, de bliver limet på med ganske almindelig limstift. Og du kan sætte vingerne præcis hvor du har lyst til, sådan så de stritter op eller ned eller til siden. Jeg bruger lige limstift til at få hovedet til at sidde ordentligt fast. Der er også dobbeltklæbende tape. Det er bare for at den også hænger fast i kanterne. Her har jeg nogle klæbepuder. Du kan også bruge tyk dobbeltklæbende tape eller andet hæftemiddel. Og jeg bruger det her for at ståltråden ikke skal ses igennem kartonen som buler. Du kan godt bare lime den sammen. Så skal benene lige rettes til. Sådan så kyllingen kan stå. Det var den første kylling. Den næste kylling, det er kyllingen lavet af det papir, som er printet fra hjemmesiden, samt de ståltrådsben, som er lavet af det tynde, bløde ståltråd, med ekstra støtte til hovedet. Holder dem lige ind, så de kan være på maven. Så gør jeg faktisk det samme som før. Bruger dobbeltklæbende tape til at hæfte benene på den bagerste del af kroppen. Ja, jeg skal lige trykke nogle fast. Og hovedet bliver også sat fast med dobbeltklæbende tape ligesom sidst, men denne gang bliver det hen over ståltråden.
Her er det endnu mere vigtigt at få lim på, fordi hvis forsiden ikke er limet ordentligt fast sammen med bagsiden, så kan du se det hvide papir. Vingerne. Ja, den ene, den sætter jeg fast med den dobbeltgækkende tape, der allerede er der. Og den anden får en gang lim. Ligesom den første type kylling. Igen klæbepuder eller anden tyk dobbeltklæbende tape. Og det er vigtigere her, fordi det der tynde papir gør, at bulerne for ståltrådet ses meget tydeligt. Og hvis du kigger godt efter, kan du faktisk se det på flere af kyllingerne i baggrunden, hvor jeg startede med at lime dem sammen, indtil jeg fandt ud af, at det virkede bedre med den tykke dobbeltklæbende tape. Så skal maven på, og hovedet sættes på plads. Du kan se, at man kan stille på hovedet, fordi der er ståltråd i. Det var så den sidste kylling. Jeg håber, at du har fået lidt inspiration. Og jeg kan anbefale at lime maven, inden den sættes på, så den ikke flapper. Men som du kan se, så kan det godt lade sig gøre at efterlime. Jeg håber, at du har mod på at lave kyllinger selv eller sammen med børn. God påske, og tak fordi du kiggede med.